navn er Josefine. Herovre er min veninde Katie, og hendes hest Cutie. Det er min hest Stiffly. Og herover er min anden veninde Amanda, ikke også, vi girls? Ja. Det var bare lige lidt træthed fra i morges, ikke også, Amanda? Mm. Og her er hendes hest Carla. Skal jeg ikke lige vise jer rundt? Her er min røde løber, eller hvad man kalder det. Hej Mulle. Er du lidt morgenfrisk? Det er mine nisser. Nå. Herover er min fars kontor og vores stue. Herover kan vi sætte vores spisebord, og herover er køkkenet. Og ja. Så herover er vores stige. Herover er mit meget, meget smukke værelse. Om bagved er der nogle tegninger af nogle venner. Og mit billede, den må jeg ikke glemme. Det elsker jeg. Her er badeværelset. Shit, jeg har tabt lidt makeup. Det skal jeg lige have fikset. 2 sekunder. Og det her er min meget irriterende lillebrors værelse. Hey piger, skal vi ikke gå over og vise dem vores modstandere? Der er jo stævne i morgen, så vi skal også støve lidt i dag. Ja, det er der meget. Kom med. Katie, du bagerst. Hey, Karen. Må vi lige snakke med Sofia en gang? Vi skal lige præsentere hende på vores YouTube. Og forresten, husk at like og subscribe. Hey, Sofia. Ja. Du taber i morgen. 100%. Du er sygt dårlig til at ride. Det kan du da selv være. Hvem fanden går rundt og siger sådan noget? Det synes jeg ikke er sygt sagt. Synes du ikke, Lisa? Nej, det synes jeg er sygt dårlig stil. Mia, du er der med mig. Jeg er ikke diva ligesom dig. Jeg er ikke diva. Jeg er en drama queen. En diva queen. Jeg laver ikke drama i. Sådan noget gør jeg ikke. Jeg er så smuk. Piger, skal vi ikke gå over og sådan vise lidt rundt på gården, og så snart skal vi til at øve. Jo. Nå piger, er I klar til at ride videre? Ja, så godt. Er der nogen? Kom indenfor. Nå nej, der er jo stævne. Dun, dun, dun. Jeg har glemt alt om stævnet. Piger, hent mig! Kate, der er noget, jeg gerne vil sige til dig. Er du okay efter i går? Jeg er virkelig ked af det. Jeg fik måske en slags hjernerystelse og 500 sår, men ellers ja. Og 2 brækkede knogler. Ja. Tag mig op. Ja, jeg skal afsted. Kommer du? Ja, det gør jeg. Piger. Hvad? Det er bare lige meget. Hey mor. Hvad skat? Du ved jo godt, at jeg snakkede det der om, at det kan være lidt svært, og jeg har tænkt lidt over det.
Musse, ryk dig lige. Altså, der er jo stævne i morgen, og jeg tænkte på, om du måske havde tid til at komme og se det. Ved du hvad, skat, jeg er så ked af det, men det er okay, mor. Jeg finder bare en anden dag. Har tid. Men skat, jeg ved, du vinder. Det gør jeg jo nok ikke. Skat. Mor, jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Katie, du starter. Jeg kan ikke se positivt på dig selv. Jeg kan ikke også. Rolig, ven. Det gik vist ikke så godt til øveren. Hey, er du okay derovre? Jose, lad være med at grine. Det er faktisk lidt tavligt over for Kate. Så se, hvad jeg kan. Jeg kan jo godt. Au, for helvede, du. Hey, du. Du er diskvalificeret fra i dag af. Og det er du sådan set også, Kate, eller hvad I kalder hende. Ut. Det var da godt, det ikke var mig, det skete for. Ikke også, Musse? Vent på mig. Hey. Thea? Hvad er der nu, piger? Jeg skal ikke have mere af jeres drama. Sidst jeg snakkede med jer, så var min hest lige pludselig stjålet. Ikke også, Busse? Kaldte du lige min hest Busse? Ved I hvad, piger? Jeg har ikke tid til det her. Jeg er faktisk lige i gang med at ordne noget med jeres gode gamle klassekammerat, som skal have en prøveteam her. Så vil I ikke være søde... Shit, er du okay? Vil I ikke være søde at gå? Vi viser rundt til vores nye YouTube-kanal, altså. Og vil du ikke subscribe? Nej, jeg skal ikke subscribe noget som helst her. Og jeg har ikke engang lov til at filme mig. Jo, det har vi faktisk. For helvede, piger, jeg får lyst til at bede til Gud om det her. I kan også lige se. Hvad? Rose, du der med mig. Lad os bare lige filme på de andre så. Det her, det giver ikke mening. Hey Tommy! Jeg skal ikke nyde mere drama fra dig, Jose. Jeg synes, det er fint med Amanda og Katie er ok. Men dig, Jose, nej. Du er skabt til at være drama queen. Hvorfor hader alle mig? Nej, ingen hader mig. Positivt på dig selv. Se positivt på dig selv. Piger, I er for store med jeres store heste. Jeg rider faktisk lige over og kigger på Per over i stallen. Hey Per. Jeg har ikke tid til dit drama. Jeg skal ordne min hest til stævne i morgen. Det kommer til at smadre jer. Gå nu væk for helvede. Undskyld. At jeg ikke forstyrrer. Piger, vi skal rydde videre, og vi skal øve. Hey, Jose? Ja? Mig og Kate, vi skal faktisk bytte hest til stævnet. Ved du hvad? Altså, nu hvor I to I skal bytte heste, ikke også?
Så tænkte jeg på, om... altså, nu er jeg jo sådan chef. Ja, vi kan lige bytte plads. Ja. Så jeg bytter hest med dig. Så får jeg Kates hest. Alle vil bare have min hest. Ja. Bare fordi den er meget pæn med den lange man, så tænker jeg da ikke, at den nødvendigvis er bedre. Det kan jeg jo også godt være. Jo, det er den. Tænk, at jeg har sådan en talentfuld hest. Nå, ja. Jeg kom faktisk i tanke om, at i runde 1 vil jeg faktisk gerne sådan ride på min egen hest lidt. Er det okay? Ja, selvfølgelig. Første rytter på banen, tak. Andrea Andersen på Molly. Kom så i galop. Det er en rigtig fin overgang fra trav til galop. Er du okay? Vi tager lige en hjælper ind på banen, tak. Og så skal vi lige have stoppet hesten. Er du okay? Ja. Rolig. Okay, vi siger tak til Andrea. Næste rytter på banen. Tak. Pia, det er mig. Du kan godt. Ja, det kan jeg. Tænk, man kan vinde det. Førstepladsen. Fokus, Amanda, fokus. Næste rytter på banen er Amanda Svinkel, tak. Okay, godt. Og vi sender et startsignal. Ding! Katie! Er du okay, skatter? Skrid væk fra min diva-datter. Rolig, ponyhest. Rolig. Hey, lille pige. Du må ikke komme ind på banen, fru. Det ser bare så diva. Er du okay? Og nu er det Katie på Cutie. En banehjælper, tak. Nej, min Katie. Møller på popcorn, tak. Tak til Sofie Møller på Stifli, tak. Og hun er allerede gået i gang, så jeg ved godt, det er lidt underligt, men der er allerede meget mere end 16 fejl her på banen. Vi siger tak.
Øf. Ro på, styr din hest. Vi er lidt voldelige her på banen i dag, synes jeg. Vi siger tak til Josefine Andersen Skov. Andenpladsen går til Karl. Karl, min elskede søn! Ja, godt med det. Og førstepladsen er Til Andreas Skov Andersen. Andreas. Nu skal vi op og have vores præmie. Og så er der jo den lille betingelse, man gør, når man er vinder i vores stævner her på gården. Der får man nemlig lov til at, det tror jeg nemlig næsten alle her på gården ved. Så har I badetøj med, eller hvad? Au for... Nå, vi skal altså også ride over det der vand senere, så man kan godt hoppe op. Det var koldt. For varmen et stort Karl. Du var mega god, Karl. Det var du også. Nå. Lad os få reddet en lille pause indtil jeg rytter, og så er der også en runde 2. Der er en lille ændring i programmet i runde 2. Der er en ændring, skal lyt. Ændringen er, at senere, så her efter pausen, som er cirka 5-6 minutter, eller 6-7 minutter, så der skal vi faktisk have lavet lidt om i programmet. Fordi at det er nemlig kun Josefine, Amanda og Katie, der skal ride. Så det bliver lidt spændende. Starter med Josefine. Wow. Josefine, har du fået en ny hest? Ja, det er faktisk min. Du rider fejl bane. Og det er også på grund af den her uduelige hest. Stop hesten. Josefine er hermed diskvalificeret, fordi hesten rider ud af banen og rider fejl. Stadig noget at vinde. Næste rytter er Katie. Rytter på banen er Amanda. På Stifli. Og med en flot 0-runde ligger Amanda og Stifli sig i spidsen. Mega flot, Amanda. Ja. Vinderen er. Amanda på Stifli. Jubi, jeg vandt. Det kommer hun til at få. Andenpladsen går til
Det er løgn. Hest. Josefine! Det er løgn. Okay, vi gør det. Vi siger det til hende. Josefine! Hvor er du? Jose! Jeg er her. Jeg har ikke rigtig lyst til at være en drama queen, men jeg tænkte på, om du ville have den her. Ja, mega gerne. Jeg er også meget bedre end dig, og desuden var det jo også min hest. Der er lige noget, det minder mig om. Venner, vi skal jo huske at være taknemmelige. Ja, men du rører ligesom på min hest. Så Det minder mig faktisk lige om noget, Amanda. Ja. Når du kommer hjem i dag, så skal du huske at like og subscribe. Og det skal alle jer andre også. Nej, det skal jeg nok. Men jeg er ikke en drama queen mere. Drama queen forever not. What? Skal vi ikke tage hjem og få os en god omgang slåsejs med ekstra is is og cola. og cola? Bare ekstra. Jo, lad os gå. Og husk alle sammen at gøre rent derhjemme. Mor. Trask. Det her var en lykkelig slutning på vores slike-eventyr. Skriv ned i kommentaren, hvis I også har slike. Eller hvis I har svært ved at udtale det. Slike. Det er faktisk et tysk navn. Hvis I lige ikke vidste det. Det var et lille fun fact. Men husk at like og subscribe, og tak fordi I så med i den her video.